Hjertelig tak for indbydelsen til at være her. Det er 3. gangen, jeg er på 1. maj møde på Jæren, og det er jeg glad for muligheden for at deltage i igen. Otto, du har præsenteret mig. Jeg er gift med Leila, vi har 3 børn, og den ældste er 17 år. Og det sidste verset, vi sang her, der sang vi om Guds ord. En bøn om, at det må gå i arv til vores barn i tusindled. Og min tjeneste med Guds ord har fået en ny dimension og karakter, siden vi fik barn. Min tjeneste som bibelskolelærer og som forkynder. For mig er det et helt grundlæggende anliggende, at Guds ord må være der for mine barn. Så derfor kæmper jeg, derfor tjener jeg, derfor prædiker jeg. Det er min største bøn, den vi har sunget her. Og det ligger på mit hjerte altid, også når jeg prædiker her, at jeg må få lov at give jer Guds ord, og at jeg også dermed må bidrage til, at Guds ord må være der for mine børn, indtil Jesus kommer igen. Jeg har bedt med min fru i går om, at ingen måtte gå skuffede fra vores møder denne weekend. I må gerne blive skuffet over mig, men I må ikke blive skuffet i bøn og forventning om at få et ord fra Gud til tro og liv. Emnet for dette møde er alvorligt og centralt, åndeligt frafald eller åndelig bevarelse. Og det har vi brug for at få Guds ord og vejledning i. Vi skal bede sammen igen. Og kære Gud og Far, tak at vi får en mulighed denne aften for at høre dit ord, som du har lovet, at din ånd taler og virker igennem, til herliggørelse af din søn, til tro og åndeligt liv for os. Kære far, lad os få lov at gøre erfaring af det. For Jesus skyld. Amen. Teksten for min prædiken, det er fra Johannes evangeliet, og det er kapitel 15. Og Otto indledte med ord om at bære frugt, og de træ, som ikke bærer god frugt, det hugges om. Og det samme siger også Jesus i den tekst, som vi skal læse her, Johannes 15, fra vers 1 til vers 8. Jesus siger, jeg er det sande vintræ, og min far er vingårdsmanden. Hver gren på mig, som ikke bærer frugt, tager han bort, og hver den, som bærer frugt, renser han, for at den skal bære mere frugt. Dere er alt rene, på grund af det ord, som jeg har talt til dere. Bliv i mig, så bliver jeg i dere. Ligesom grenen ikke kan bære frugt af sig selv, men bare når den bliver i vintræet, slik kan heller ikke dere bære frugt, uden at dere bliver i mig. Jeg er vintræet, dere er grenene. Den, som bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mye frugt. For uden mig kan dere intet gøre.
Om nogen ikke bliver i mig, der kastes han ud som en gren og visner. Og de samler dem sammen og kaster dem på ilden, og de brænder. Der som dere bliver i mig, og mine ord bliver i dere, der bed om hvad dere vil, og dere skal få det. I dette er min far herliggjort, at dere bærer mye frugt, og dere skal blive mine disciple. Amen. Jeg er, som Otto vist fortalte det, lærer på en bibelskole i Danmark. Og hvad er det bedste, hvad er det rigeste ved at være bibelskolelærer? Det er én ting. Det er år efter år at få lov at være vidne til Guds gerninger i ungdommens hjerter gennem Guds ord. Det er helt fantastisk at få lov at se, hvad evangeliet om Jesus kan skabe og virke i hjerterne hos dem, som hører det. Det er Gud, som virker, og vi får lov at se det. Jeg oplever, at jeg står ved siden af og ser Gud gøre denne gerning, og jeg glæder mig stort. På det første holdet, hvor jeg var bibelskolelærer, det var på 88-89. Det er længe siden. Der er der særligt 3 piger, som jeg husker. 3 unge piger, som jeg havde grund til at glæde mig meget over. Den ene pige, hun oplevede, at evangeliet åbnede sig for hende, mens hun skrev en opgave om Efeserbrevet. Opgaven var at gengive hovedtanker i Efeserbrevet, og da hun kom til kapitel 2, hun sad på sit rum og læste om, at nåde er I frelst ved tro, og det skyldes ikke jer selv. Guds er gaven, det skyldes ikke gerninger. Hans værk er vi. Så åbnede evangeliet sig for hende, og hun så, hun var frelst ikke ved noget hos hende, men ved Jesus alene. Og jeg, som havde givet hende opgaven, også fik lov at rette opgaven, læse den igennem. Jeg kunne se i opgaven, hvordan evangeliet havde åbnet sig for hende. Og det satte skel i hendes liv. Så blev det bibelkurs. Vi havde bibelkurs om vinteren i februar måned. Og jeg skulle holde min første prædiken på bibelkurs, en bibeltime på en formiddag. Og jeg sad med min datamaskine om aftenen og gjorde min prædiken færdig, skrev den på datamaskinen, og næste morgen skulle jeg holde den. Jeg blev færdig sent på aftenen, men da jeg var færdig, kunne jeg ikke printe ud min prædiken. Den sad fast i datamaskinen. Og det var en stor maskine på 80-tallet. Jeg kunne ikke have den med på prædikenstolen. Så hvad gjorde jeg så? Så kom en af pigerne på holdet, en ung pige, hun kom og sagde, Mikkel, du kan gå og lægge dig, og så skriver jeg prædikenen over i nat. Og så skriver jeg den til dig, så du har den på morgenen. Og jeg gik og lagde mig. Og denne nat, så sad hun med datamaskinen og skrev af min prædiken. Og denne prædiken havde 1 point. Dit problem, det er ikke det, du mangler, men det er det, du har. Alt det, du kæmper med at få til, det er det, der er dit problem. Gud vil tømme dine hænder, og han vil give dig alt i Jesus alene. Og det sad hun og læste sig igennem og skrev igennem, og da solen stod op, så stod nådens sol op for hende denne nat. Og jeg lå og sov. Og en tredje pige. Hun var blevet omvendt fra ikke-kristen baggrund. Og jeg mindes aldrig at have haft en elev, som sugede til sig af Guds ord, som hun.
Hun sad forrest i klassen, og øjnene lyste af glæde over at høre Guds ord og evangeliet. Og om ingen andre var opmærksomme blandt studenterne, så var hun det. Og jeg kunne tale til hende, og hun sugede det ind. Vidunderligt. Det var bare det første året. Det er 27 år siden nu. I dag er der ingen af disse 3 piger, som har troens liv i hjertet længere. Ikke som jeg kender dem. Hvad har sket? Du kan også stille spørgsmålet på en anden måde. Hvordan fik de troens liv? De fik troens liv gennem Guds ord, gennem evangeliet. De sad, de hørte det. Guds ånd kom, og han åbenbarede Jesus for deres hjerter. Hvordan fik du troen? Sådan fik du troen. Om vi hørte rundt her, lige så mange forskellige vidnesbyrd, som vi er mennesker, og alligevel et vidnesbyrd. Der var en mor, der var tro. Der var en søndagsskolelærer, som var tro. Der var en prædikant og en præst. Der var en ungdomsleder, som var tro. Der var en bibelskolelærer, som åbnede, og jeg hørte. Og Guds ånd kommer og åbenbarede Jesus for mit hjerte. Sådan kommer troen første gang. Og sådan bliver troen ved at komme. Prøv at slå op på Romerbrevet 10. Et vers, som I kender, mange af jer, tror jeg, vældig godt. Romerbrevet 10, vers 17. Så kommer der troen af forkyndelsen, som en hører. Og forkyndelsen, som en hører, kommer ved Kristi ord. Jeg har en vældig god Nytestamente lærer, som har undervist i mange år i Nytestamentet. Jeg ringer til ham igen og igen med spørgsmål. En god bibeltro lærer. Han har fortalt mig, at det andre ordet i dette vers, det står i en bestemt grammatisk form på græsk, som hedder durativ. Hvad betyder det? Ordet kommer, det står i durativ. Og durativ, det handler om det, som sker igen og igen, vedvarende. Troen kommer, og troen bliver ved at komme. Igen og igen og igen. På denne ene måde af forkyndelsen, som en hører. Troen kom første gang, men troen bliver ved at komme ved dette ordet. Igen og igen. Derom står den åndelige kamp for at nå hjem til himlen. Tak for jeres sange om Jesu genkomst og om at være reddet. Når jeg frem, jeg står i en åndelig kamp, men den åndelige kamp handler i sidste ende om en eneste ting. Dit åbne hjerteforhold til dette ord. For her kommer Gud. Han leder dig til Jesus. Han herliggør Jesus for dit hjerte til tro og til liv, til salighed. Igen og igen. Derom står den åndelige kamp. Du har en modstander. Hvad skete med disse 3 piger? Jeg ved ikke, hvad der skete, men jeg ved én ting. Det lykkedes for vores modstandere at bryde deres hjerteforhold til dette ord. Og derfor blev troen ikke ved at komme, og den blev ikke holdt levende i deres hjerter. En af disse 3 piger, hun ringede mig op for 15 år siden. En aften. Og
Hun ville gerne have, at jeg skulle komme til hendes menighed, hendes forsamling, og have undervisning om evangelisation. Det var noget, hun brændte meget for. Hun var meget aktiv i sin forsamling. Meget engageret. Hun havde 2 børn. I den samtale, vi havde, der fortalte hun, at hun var så engageret, hun var så aktiv, så den sidste måned, der havde hun været hjemme 3 aftener. Så aktiv var hun. Vi taler sammen en halv time, og så lægger jeg på, og efterpå, så tænker jeg tænkte ikke på det, da vi talte, men bagefter tænkte jeg, nej, det er ikke bra. Det næste, jeg hører, det er, at hun har forladt sin mand og er flyttet sammen med en anden. Der er så mange ting, der er vigtige. Men der er én ting, som er nødvendig. Og det er, at du sætter dig ned som Maria og hører evangeliet om Jesus som din frelser. Din frelser. Til dig. Derom står kampen i mit liv og i dit. Troen er ikke en forstandssag. Troen er ikke sådan, nu har jeg forstået det, og så har jeg det. Hvad er troen? Jeg skal tale lidt om det i morgen aften. Men troen er jo en åbenbaring. Helligånden kommer, og han tager sløret til side, og så ser du Jesus som din frelser. Og du ser, at du har fred med Gud med ham. Du ser, at hans blod renser dig for al synd. Og du ser gennem Jesus Gud som din far, som elsker dig og som er for dig. Og du ser, at dit liv er i Guds hånd i denne verden, og intet når dig, uden at han vil det. Og han ser, at det tjener til dit sande og evige vel. Og du ser, at for Jesus skyld er du på vej mod evig salighed på den nye jord. Det er velsignet, og det er herligt. Du sidder og hører Guds ord, og du ser denne virkelighed. Den bliver liv for dit hjerte. Og så går der en dag. Så går der en uge. Og så glider sløret i igen. Og så vender du blikket mod dig selv. Og alt det, du skal tænke og være og mene og gøre ret som kristen. Og det bliver tungt. Jeg skal gøre det rette, jeg skal tænke det rette, jeg skal føle det rette, jeg skal kende det rette. Og det er slidsomt at være kristen. Det er hårdt. Hvad har du brug for? Du har brug for at sidde igen og så høre det. Evangeliet og se virkeligheden. Dit forhold til Gud, som det er for Jesus skyld. Det er dit behov igen og igen. Hvorfor er der nogle grene, som brækkes af? Jesus taler om grene, som brækkes af. De brækkes af, fordi de er uden liv. Uden liv og uden frugt. Evangeliet om Jesus, det giver tro, og det giver liv, og det giver frugt. Det gør evangeliet. De grene, som brækkes af, der er intet liv, og der er ingen frugt. Frugten i dit liv, det er det liv, som skabes ved evangeliet. Troens liv. Det nye liv, som bryder frem inde fra hjertet. Det liv, som er præget af tak til Gud, kærlighed til Gud og kærlighed til din næste. Grenen brækkes af, om dette liv ikke findes hos dig. Hvad får det dig til at tænke, når jeg siger det? Om frugten ikke findes i dit liv, det nye liv, der brækkes du af. Jeg tror, det er nærliggende for os at tænke
en af to ting. Den ene ting, du kan tænke, det er for det første, jeg tror ikke, prædikanten mener det. Jeg tror, at om lidt siger han, jeg kan godt blive frelst uden frugt. Er det ikke evangeliet, at jeg får lov at blive frelst uden frugt? Jeg behøver vel ikke at have frugt i mit liv, når bare jeg tror på Jesus. Jo, for når du tror på Jesus, så er der frugt. Og Guds ord er ganske klart. Den, som siger, jeg kender ham, og ikke holder fast på hans bud, han er en løgner, og sandheden er ikke i ham. Der må være frugt i dit liv. Hvad er så det andet, du kan tænke? Det andet, du kan tænke, det er, der bliver jeg bange. Jeg bliver urolig. For jeg synes, der er så langt mellem mit liv og så det liv, som Bibelen beskriver som det nye liv. Der er så langt. Ja, det tror jeg er troens reaktion. Rosenius siger, en levende kristen, er kendetegnet ved, at du igen og igen må bedrøves, når du læser om det nye liv, for der er så lang afstand mellem dit liv og det, som du læser om, som det nye livs kendetegn i skriften. Men hvad gør du så? Hvad gør du? Hvad er vejen frem, når du ser denne afstand? Den nærliggende tanke er, at jeg må få det til. Jeg må gøre noget mere. Jeg må være mere ivrig. Jeg må være her mere helhjertet. Jeg må være mere engageret og give mig hen. Ja. Vi skal se på teksten. Johannes 15, vers 4-5. Om jeg ser, at der er så lidt af frugten i mit liv, som jeg kan se, og om jeg får den tanke, at der må jeg kæmpe mere for at få denne frugt frem, der skal jeg læse vers 4 og 5. Bliv i mig, så bliver jeg i dere. Og så hør, ligesom grenen ikke kan bære frugt af sig selv, men bare når den bliver i vintræet, slik kan heller ikke dere bære frugt, uden at dere bliver i mig. Jeg er vintræet, der er grenene, den som bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mig mye frugt. Og så kommer det, for uden mig kan dere intet gøre. Det er det sidste. Det høres jo vældig radikalt ud. Uden mig kan dere intet gøre. Men kender du det, at jeg så i min tanke tænker, det høres radikalt ud, men helt så radikalt er det vel ikke. Jeg kan jo gøre noget. Jeg kan tage beslutning om, at jeg vil bede en time hver dag. Jeg kan tage beslutning om, at jeg vil tage tid til Guds ord. Jeg kan tage beslutning om, at jeg vil gå på staden og hjælpe de hjemløse. Jeg kan tage beslutning om, at jeg vil give 30% af min indkomst til Guds rige. Jeg kan tage beslutning om at faste. Kender du det? Kan du ikke det? Jo, det kan du. Præcis alle disse ting kunne farisæerne gøre, og de gjorde det. Alt det gjorde de. Og det kan vi gøre.
Vi kan ændre ved vores ydre liv. Vi kan ændre ved facaden. Men det er ikke, og det bliver aldrig helliggørelse og åndelig frugt. For helliggørelse og åndelig frugt begynder indefra. Med en forandring af mit hjerte. Og her er jeg hjælpeløs. Åndelig frugt, hvad er det? Paulus siger det i Galaterbrevet 5. Kærlighed, glæde, fred. De første 3 ting, han nævner. Kærlighed. Kan du presse og beslutte dig selv til at elske? Kan du presse dit hjerte til kærlighed? Det må skabes i dig. Kan du presse og beslutte dig selv til glæde? Jeg vil være glad. Kan du presse og beslutte dig selv til fred? Jeg vil have fred. Det er umuligt. Skal dette virkes i dit hjerte, så må en anden tage bolig i dit hjerte og virke det indefra. Hvor er det befriende? Åndelig frugt, det virkes i dig af en anden. Han tager bolig i dig. Han virker det i dig. Bliv i mig, så bliver jeg i dere. Jeg er vintræet, dere er greinene. Den, som bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mye frugt. Skal jeg helliggøre, skal jeg bære frugt, så har jeg brug for et, og det er, at Jesus tager bolig i mig og virker et nyt liv i mig indifra. Og hvordan gør Jesus det? Bliv i mig. Bliv i mit ord. Sæt dig ned. Hør det igen. Og som du fik troen og livet første gang, sådan vil jeg virke det igen. Agne Nordlander, han er en svensker. Han har skrevet en bog om helliggørelse, hellighed. Jeg tror, den er oversat til norsk. Og her taler han vældig godt om disse ting. Og han siger, der er en sang i vores sangbog, som der er åndelig dynamit i. Når vi synger denne sang, så virkes der noget i vores hjerter. Så kommer der liv ind, kraft ind, frugt ind. Hvad er det for en sang? Det er ikke sangen, Herre, jeg vil gerne tjene. Det er en god sang. Men det er ikke den sang, der giver åndeligt liv til mit hjerte. Den sang, som giver åndeligt liv til mit hjerte, det er sangen, O Jesus, åbne du mit øje. At jeg må se, hvor rig jeg er. Jeg har en fader i det høje, som fader omhu for mig bærer. Jeg har en broder ved Guds side, som altid beder godt for mig. Jeg har et evigt liv i døden, en evig fred i Jesu blod. O Gud, forøge du mig troen. Og så synger vi i den gamle danske oversættelse, at jeg må se min herlighed. Og når jeg ser dette, ser mig selv i Kristus, ren og hellig fra Gud, med en åben himmel, og ser Gud med sin fader omsorg for mig, og ser, at dette er min virkelighed nu, så salves jeg med ånd og kraft fra det høje. Så ånder jeg frit. Så overskyldes min samvittighed med Guds fred. Så hviler jeg i det fuldbragte. Og så åbnes der for en kilde med levende vand indefra. Det er kilden til tro og til liv og til frugt. Bliv i mig. Bliv i mit ord om, at I er rene. Det er jo det, Jesus siger her fra begyndelsen af teksten. Dere er alt rene på grund af det ordet, som jeg har talt til dere. Hør det. Du er alt ren. Nu. Ren er ikke noget, du skal blive.
Ren er noget, du er i Kristus ved ham nu. Lige så ren som Kristus. Lige så hellig som dig, som Kristus. Når Gud ser ned her på denne forsamling, så ser han, hvor der er et hjerte, der har behov for Jesus, og trøster sig ved ham. Der sidder der en, der er helt ren og helt hellig, og intet mindre end det. Lige så ren og lige så hellig som Jesus. Og Gud fryder sig, når han ser dig. Du er et himmellys i denne verdens mørke i Guds øjne. Han jubler over dig, siger Sefanias, som på festens dag. Du er den eneste herlighed i denne verdens mørke. Det er der, hvor der er et hjerte, der hænger ved Jesus. Her er der nogen, der er rene og hellige, som Kristus selv. Prøv at slå op på 2. Korintierbrev, kapitel 3. Der ser vi Paulus give udtryk for den samme virkelighed, den samme hemmelighed, at troens liv, det udspringer, og de åndelige frugter udspringer af, at vi ser, hvad vi er og har i Kristus. 2. Korintierbrev, kapitel 3. Jeg bliver forvirret nu, fordi jeg læste det for en time siden. Hvor er det, det står, at vi ser i et spejl? Hvor står det? Kan I hjælpe mig? Jeg troede, det var kapitel 3, vers... Jo, det er vers 18. Ja. 2. Korintierbrev 3, vers 18. Prøv at høre her. Et herligt vers, der er nøglen til helliggørelse, åndelig liv og åndelig frugt. Men vi, som med utildækket ansigt ser Herrens herlighed, som i et spejl, vi bliver alle forvandlet til det samme billedet, fra herlighed til herlighed, som er Herrens ånd. Der er tale om et spejl. Når du ser ind i et spejl, så ser du virkeligheden. Jeg stod op denne morgen og gik ud på vores badeværelse, og så kigger jeg i spejlet, og så ser jeg min morgenvirkelighed. Ja, sådan er det. Det er sandheden. Sådan ser jeg ud. Her hører du om et spejl, og det er evangeliets spejl. Nu går du hen til evangeliets spejl, og så ser du ind. Og nu ser du sandheden. Hvad ser du i evangeliets spejl? Hvad står der her? Du ser Jesus. Jesus i hele hans herlighed. Det er dig. For den herlighed, siger Jesus, du har givet mig, den har jeg givet dem. Så når du ser i evangeliets spejl, så ser du dig. Lige så herlig som Jesus selv. Det er din virkelighed. Intet mindre. Den herlighed, du har givet mig, den har jeg givet dem. Sådan ser Gud dig nu. Virkelig. Prøv at slå op på Jakobs brev. Kapitel 1. Der hører du igen om et spejl. Jakobs brev, kapitel 1. Og der skal vi læse vers 22 til vers 25. Vær ordets gjørere, ikke bare dets hørere, ellers vil dere bedrage dere selv. For der som nogen er en ordets hører og ikke dets gjører, der ligner han en mand, som ser på sit naturlige ansigt i et spejl. Han så på sig selv og gik bort og glemte straks, hvordan han så ud.
Men den, som skuer ind i frihedens fuldkomne lov og fortsætter med det, slik at han ikke bliver en glemsom hører, men gerningens gjør, han skal være salig i sin gerning. Jeg hørte om spejlet igen. Du hører om en, der ser sig selv i spejlet, og så glemmer han, hvad han har set. Men hvad er det, vi skal se i spejlet og huske? Jeg er jo ikke kendt med den norske oversættelse på samme måde som den danske. I sidste linje af vers 23, der er det oversat på norsk således. En mand, som ser på sit naturlige ansigt i et spejl. Det, som står på grundteksten, det er en helt speciel formulering. Vi har den ingen andre steder i Bibelen. Men der står, han ser sin egen fødselsansigt. Han ser det ansigt, han er født til at have. Hvad tænker Jakob på, når han siger det? Hvilken fødsel tænker han på? Han tænker på, at du som er Guds barn, du er født til at have et bestemt ansigt. Det har Jakob faktisk talt om lige forud, vers 18. Prøv at høre. Efter sin vilje har han født os ved sandhedens ord, for at vi skal være en førstegrøde af hans skabninger. Jeg taler om den nye fødsel. Du er født på ny. Og hvad er du født til? Du er født til at være en førstegrøde af Guds skabninger. Førstegrøden, det var den første del af høsten. Den var hellig. Den var sat til side for Herren. Blandt alle Guds mennesker, alle hans skabninger i denne verden, der er der nogle, som er født til at være en førstegrøde. Født til at være hellige. Det er Gud, der har født dig på ny, og han har født dig til at være hellig. Og nu kommer du til evangeliets spejl, og så ser du hende her. Og hvad ser du? Du ser, hvad du er født til at være. Du er hellig. Du er fuldkommen hellig. Du er så hellig, som du nogensinde kan blive fra det første øjeblik, hvor du tror. Og nu skal du høre det igen. Du skal hen til evangeliet, og så skal du høre det. Du er hellig, og du er hellig morgen, middag, aften, natten igen. Du er hellig mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Du er hellig i alle dele af dit liv. Du går herfra i aften, og nu må du ikke glemme det. Husk, du er hellig. Deri er kraften til det nye liv. Du skal ikke blive hellig. Du er hellig. Det er din virkelighed. Leila, hun går tidligt i seng. Hun er træt. Min fru, hun er svækket af en blodprop, som har reduceret hendes arbejdsevne. Så hun går tidligt i seng. Og så kan jeg sidde, og barnen er gået i seng. Og så er der frit for mig med tv og med internet. Ikke sant? Kender du det? Du er alene. Og jeg er ikke anderledes end dig. Jeg kender fristelsen. Og hvordan det virker i mig, når jeg er alene. Jeg har erfaret, at der er en ting, som er en kolossal hjælp. Når jeg sidder med tv'et og har mulighed, jeg kan se, at denne film bevæger sig i en retning, hvor der er noget i mig, som gerne vil se mere. Jeg ved nok, hvad der kommer, og jeg vil gerne se mere. Hvad hjælper mig? Mikkel, du er hellig. Så lev helligt. Jeg er hellig. Der er kraft i det, til at leve helligt. Nu hører du det, så glem det ikke. Husk
din nye fødsels ansigt. Du er hellig. Og så gå ud og tag det med i alle rum af dit liv. Og så liv helligt. Det nye liv. Virket i dig af evangeliet. Og hvordan ytrer dette nye liv sig? Hvordan folder det sig ud? Nu har vi teksten her fra Jakobs brev, og vi skal slutte med at se på vers 26 og vers 27. For prøv at lægge mærke til, hvor Jakob lægger vægten. Den, som mener, at han dyrker Gud, og ikke holder sin tunge i tømme, men bedrager sit eget hjerte, hans gudsdyrkelse er forgæves. En ren og usmittet gudsdyrkelse for Gud og faderen er dette, at se til farløse og enker i deres nød, og at holde sig uplettet af verden. Det jeg talte om før med internettet og med tv, det har at gøre med det sidste, at holde sig uplettet af verden. Ja. Men prøv at lægge mærke til, hvad Guds ord så ellers lægger vægt på. Når det drejer sig om det nye livet, du går ud herfra. Du er hellig. Du er herlig. Guds elskede barn. Når du går ud herfra, så kalder Gud dig til at gå ud, og så have blik for din næste. Har du set det? Det er din næste, Gud er optaget af. Hvordan taler du om din næste med din mund? Det er jo fundamentalt brud på næste kærligheden, når jeg taler ondt om min næste. Elsk din næste med din mund. Elsk din næste med dine handlinger. Farløse og enker. Dem i din nærhed, som har det svært. Det er det kristne liv. Det er helliggørelse. Du går ud herfra, og du har omsorg om dem. Ja, men skal jeg ikke tjene Gud? Jo. Men om du kommer til Gud og siger, Herre, tak for den evige fred i Jesu blod. Tak for det blod, som renser for al synd. Tak, at jeg nu er her for lov at være hellig. Lad mig tjene dig. Så peger Gud på din næste og siger, hvad du har gjort imod en af mine mindste der. Det har du gjort imod mig. Tjen ham. Tjen hende. På den store dagen, siger Luther, der vil Gud ikke spørge, hvor meget du har bedt og gjort og virket for dig selv, men hvor meget du har gjort for din næste, den allerringeste. Jeg tror, vi har brug for at blive mindet om det, for det ligger i vores natur at tænke, at helliggørelse, det handler om mig og min fromhed. Jeg skal opleve mig selv from. Jeg skal opleve mig selv varm og god. Men kære ven, Jesus har taget hånd om din fromhed. Din hellighed har du i ham. Sand fromhed er at tro på Jesus og glæde sig over, hvad du er i ham, og så tjene din næste. En kristen er optaget af 2 ting. Ikke sig selv, men Jesus og min næste. Jeg glæder mig over, hvad jeg er i ham. Takker for det. Og så tjener jeg min næste. Det er frihed. Det er det kristne livet. Vi har brug for at blive mindet om det. For jeg tror, vi kan blive så optaget af vores egen fromhed, så vi glemmer vores næste. Jeg var på vej til en lejr, hvor jeg skulle prædike. Og jeg kørte med toget i Danmark. Og så kommer hende damen med kaffe, serveringsvognen. Hun kommer kørende gennem toget, og hun stopper med serveringsvognen ud fra, hvor jeg sidder. På denne togturen, der sidder jeg og læser en bog om helliggørelse. Den hedder Holiness, en engelsk bog af J.C. Ryle. Og jeg er vældig optaget af den her. Jeg læser den for min egen opbyggelse og helliggørelse. Nu kommer hende damen her. Hun stiller serveringsvognen, og hun går igen. Og så kører toget ind på en station, og ombord i toget, der kommer en mor med en lille pige og 2 store kufferter.
og hun kan ikke komme forbi serveringsvognen. Og det begynder hun at beklage sig over. Og jeg bliver generet, fordi hun taler højt, og jeg har svært ved at koncentrere mig om min bog om helliggørelse, fordi hun har disse problemer. Og jeg vender ansigtet om mod vinduet og prøver at samle mig om min bog, men hun bliver ved med at tale om sit problem med serveringsvogn og kuffert, indtil der er en mand på den anden side, som rejser sig op, hjælper hende forbi med den ene og den anden kuffert og med pigen, og så kommer hun ud af vognen, og så bliver der ro. Og jeg kan samle mig om min bog om helliggørelse. Og så går der lidt tid, og så tænkte jeg, hvad skete der her? Men skal vi ikke tage tid til Guds ord? Jo. Her springer livets kilde, det er dit første og største behov. Meget er vigtigt, men et er nødvendigt. Men hvorfor er du sammen om Guds ord? For at høre, hvad du er og har i Kristus. Og så går du ud derfra for at tjene din næste. Og hvem er din næste? Søren Kierkegaard, han siger det utroligt godt. Din næste er det første menneske, du møder, når du træder ud af dit lønkammer. Og det er genialt sagt af 2 grunde, fordi så får Søren Kierkegaard understreget, hvor begynder det åndelige livet? I lønkammeret, hvor du sidder med Guds ord og bliver mindet om, hvad du er og har i Kristus. Du takker for det, du fryder dig over det, og så går du ud derfra, og hvem møder du? Hvem møder jeg? Jeg møder Leila. Hun har ikke mange kræfter. Hun har brug for, at jeg hjælper hende med alt muligt. Det er helliggørelse. Jeg har 3 drenge. De har brug for en far, som de mærker elsker dem, og som de hører elsker dem, og som bruger tid med dem, og som tager til fodbold med dem, og laver lektier med dem, og fortæller dem om Jesus. Jeg har en mor, som er enke, og jeg har en svigermor, som er enke, og jeg har venner, som ingen venner har. Stort set. Det er det kristne livet. Hvor begynder det? Her, hvor du hører om Jesus. Og så er du optaget af 2 ting. Ikke dig selv, men Jesus og hvad du er og har i ham. Tak for det. Det er kristen fromhed. Og takke for det og glædes over det. Og så gå ud og tjene din næste. Det er frihed. Det er det kristne livet. Gud velsigne os til at leve i det og blive i det. Lad os bede. Kære Gud og Far, du som har begyndt din gode gerning i os, ved dit ord, ved dit evangelium. Jeg beder dig om, at du vil fuldføre det ind til Jesu Kristi dag. Amen.